Han måtte tjekke, om der lå noget om hende, når han kom på arbejde på mandag. Britt kom ind til ham mandag morgen. Mie skulle nå toget, sagde hun. Toget? Hun er sgu da i bil, tænkte han, imens Britt vendte ham om på ryggen. Hun løftede ham. Jeg tror, at du skal snakke med Mie. Hun virker mærkelig. Jens nikkede og rakte hovedet ned efter kaffen. Han havde selv lagt mærke til det, især når han så fjernsyn. Hun gik altid, når der kom nyheder. Han ville spørge Andersen i dag, hvad helvede han skulle gøre. Han åbnede munden, da Britt holdt ostemaden op til ham. En tanke slog ham. Mie var den eneste, som brugte det blå regntøj, når han var i bad. Han tænkte lidt. Hvis det imod alle odds virkelig var hans hjælper, hvis det havde ledt hele Danmark igennem, og så stod hun og tørrede ham i røven. Han råbte indvendigt. Det er ikke Mie. Det er det bare ikke. Da de kom ind på stationen, stod Holger og snakkede i telefon. Slap dog af, sagde Holger. Vi har da ikke gjort for, at den kande faldt ned, da jeg åbnede skabet. Han nikkede til Jens. Der gik et øjeblik, så sagde han irriteret. Ja, du har arvet den af din mor. Så var det konen, tænkte Jens og kørte videre. Han havde svært ved at forstå det forhold, men det skulle han selvfølgelig heller ikke bekymre sig om. Han kørte op til kontoret og lukkede sig ind. Godmorgen. Vicekriminalchefen Erik kom frem i døren. Ingen brød sig om den store mand med skaldet isse og mørk krans, som på ingen måde respekterede andres holdning, og øvrigt mente, han var Guds gave til politiet. Kan jeg lige snakke med dig? Spurgte Erik tørt. Jens nikkede. Nu kom der ikke pæne ord. Det vidste han. Hurtigt rettede han sig i stolen og trykkede på talecomputeren, som var gået i dvale. Vi fik rapporten i morges, begyndte Erik. Jens nikkede. Han vidste godt, hvad der kom nu. Så skulle han igen argumentere imod Mie. Hvor stor er sandsynligheden for, at det er din hjælper, Mie? Erik var alvorlig. Jens så på ham med et alvorligt udtryk. Hvorfor er min hjælper i spil? Hun er set på gerningsstedet den dag Lise forsvandt, svarede Erik kort. Jens så overrasket på ham. Så var hans egen begyndende mistanke måske rigtig. Men inderst inde havde han rigtig svært ved at tro på, at det kunne være hende. I øvrigt var grundlaget for en mistanke alt for tynd. Jeg ved, hvad du tænker, sagde Erik hurtigt. Og jeg vil sikkert have samme tanke, hvis det var en af mine mænd. Det er fair nok, hvis du har brug for en pause til at komme der. Vi skal også først have beviser, så hun bliver dømt rigtigt. Jens bankede et ben op i bordet. Hold kæft, skrev han og kiggede vredt på Erik. Hans øjne lynede, som de gjorde, når han blev sur. I laver jeres arbejde. Det har jeg respekt for, men jeg bryder mig ikke om, at I dømmer på tyndt grundlag. Jens skrev hurtigt, og han kiggede på Erik efter hvert ord. Du ved jo ikke med sikkerhed, om det er hende. I Danmark bliver du ikke dømt på en formodning. Det gør du ikke, svarede Erik roligt. Men du bliver dømt, hvis der er beviser. Erik lagde sin hånd på Jens' skulder. Præcis, Erik, og har du det? Skrev Jens og tænkte. Går du ej? Hun er kun set på gerningsstedet. Det er ikke nok til at sigte hende for mord. Ikke nu, sagde Erik i et roligt tonefald. Det provokerede Jens, at han tog det så nonchalant. Hvad sker der her? Lød Andersens dybe bas hen fra døren. Erik? Erik sukkede og gik hen mod Andersen. Fyr den mand, tænkte Jens frustreret. De gik ind på Andersens kontor. Jens så den røde mødelampe blive tændt. Du behøver ikke være blid ved ham, tænkte Jens og kørte. Jeg ved godt, du har et problem med, at den sag er blevet åbnet, begyndte Andersen og satte sig. Jeg har intet problem med, at den blev åbnet. Jeg synes kun, det er fedt, hvis vi kan hæve vores opklaringsprocent, sagde Erik. Men jeg har et gigaproblem med, at Jens sidder fuldkommen inddragende og leger efterforsker. Det har jeg et kæmpe problem med. Ro på, mand. Andersen tog roligt Erik sammen. Det ser mærkeligt ud. Men du ved da, jeg vil aldrig lade ham sidde uden at have et halvt øje på ham, sagde Andersen i det mest rolige tonefald, han kunne finde. Bortset fra det, har han faktisk rimelig godt styr på det, tilføjede han og satte slipset på plads. Du er skingerne vanvittig, mumlede Erik og rejste sig. Tak, sagde Andersen smilende og gik ud på gangen. Jens kom kørende ned fra sit kontor. Kan du give mig et glas vand, eller skal jeg ned til Mie? Skrev han og kiggede på Andersen. Selvfølgelig. Andersen tog koppen i holderen og fyldte den op. Jeg tror desværre, jeg må give jer ret.
Erik kom igen. Jeg skal lige en tur på Retsmedicinsk Institut. Kan jeg låne din bil? Spurgte han Andersen. Det ser ud, som om jeg ryger på sagen fra Bornholm, sagde han. Andersen rakte en nøgle til ham. Bare husk at aflevere den tilbage på fuld tank. Da han var gået, vendte Andersen sig imod Jens og sagde, lad ham endelig gå ind i det. Jens nikkede og kiggede på sin telefon. Han var gået ind på Politikens hjemmeside. De kørte en artikel fra Jyllinge Nordhavn. Politiet har nu genåbnet den gamle sag fra Jyllinge, hvor en lille pige er fundet i den gamle fiskerihavn i det nordlige Jyllinge ved Roskilde, læste Jens og tænkte, jeg ved, hvordan de har opsnappet den. Hurtigt kiggede han på Andersen. Jeg mangler flere plastikforklæder og handsker. Så mange forklæder kan jeg ikke nå at bruge. Der har været nogen inde i mit hjem, og denne artikel passer perfekt mig. Andersen kiggede på Jens. Bare for at udelukke, skrev Jens. Britt kiggede på Jens. Andersen sukkede. Ja, selvfølgelig skal hun udelukkes. Han skrev noget ned på en lille seddel og klistrede den på telefonen, som han lagde i lommen. Jens loggede sig ind på sagen. Der manglede en sort Mercedes. Nogle havde set en sort eller meget mørkeblå bil. Der var nogen, som måske mente, det var en taxa. Var man sikker på, at det var en Mercedes? Han kørte ned til Britt. Nu var alle kilder vigtige. Hvad farve er Mies bil? Skrev han og forsøgte at virke ligeglad. Hun tænkte længe. Er den ikke gul? Hun tøvede. Hun var noget mere sikker, da han øjeblikket efter sagde. Men hun kører nogle gange i sin fars bil. Og det er en sort Mercedes-Benz. Bingo, tænkte Jens. Er du helt sikker på det, Britt? Hun nikkede nervøst. Men du tror det ikke? Spurgte hun og kiggede usikkert på ham. Jens rystede på hovedet. Der var ingen grund til at gøre hende nervøs. Et lille smil kom frem på hans læber, men han sagde ikke noget. Holger kom gående ned ad gangen. Tak for sidst, sagde han og klappede Jens på ryggen. Jens blinkede. Det betød i lige måde. Gik du lige hjem? Grinede Jens. Ja da, løj Holger og grinede. Jens grinede og skrev. Mine hjælpere drikker ikke, når de er på arbejde. Da I kom, havde jeg en hel flaske whisky. Da I gik, kunne man næsten se bunden. Holger lå. Ja, du blev også ved med at hælde på os. Jens grinede og forsvandt på kontoret. Der skulle følges op på den bil. Han kiggede på uret. Det var over fyraften. Igen prøvede han at kigge i arkiverne efter den bil. Hvorfor var der ikke noget om den? Nogen havde måske set en sort Mercedes. Det spor var så svagt. Der var ikke noget at gå med. Han kørte ned til Andersen og bankede på. Andersen så op på ham fra sin stol. Jeg synes, vi skal gå ud og efterlyse den bil, skrev Jens. Ja, det er en god idé, sagde Andersen og rejste sig. Jeg skal nok gå ud med det i morgen, sagde Jens. Han kiggede på sit ur. Han skulle også se at komme hjem.